en lille uge før budgetforhandlingerne, der holdt vi et borgermøde sammen med SF og fik en rigtig mange gode tilbagemeldinger fra deltagerne derude. Og det, der gør os rigtig glade, det er, at det kan man se direkte aftryk af i budgettet. Man kan se, at vi har prioriteret Phoenix-klasserne. Det var et stort ønske på det borgermøde. Man kan se, at vi har prioriteret at starte op med 24 elever i klasserne fra næste skoleår i 0. Og så kan man se, at vi har prioriteret en ny økonomimodel, en ny måde at tildele pengene på, så almenområdet ikke bliver straffet for de skred, der sker på specialområdet. Og det har været ufattelig vigtigt for os at komme ud og lytte til borgerne. Det har været ufattelig vigtigt for os at få det med i budgetterne. Og stor ros til de andre partier, som havde samme ønsker. Altså det var helt perfekt. Men jeg synes, det er dejligt, at man kan se, at det borgerne ønsker sig, er faktisk det, der går igen i budgettet. Det har været rigtig vigtigt for konservative. Det var et direkte ønske, både for lærersiden og for forældresiden, at man kom ned. Og det optimale, det skulle være 22-24 i klasserne. Og det bliver det nu. Så ja, det vil blive en stor hjælp til lærerne også. Det vil blive stor hjælp til eleverne. Forhåbentlig bliver det et kvalitetsløft på folkeskolen. Fordi det er noget, alle gerne vil og kan se en værdi i. Så er vi med på, at det tager noget tid at implementere, fordi vi starter med de nye klasser. Vi går ikke ud og piller elever ud af klasserne nogen steder. Det vil være mærkeligt. Så det tager noget tid at få gennemført hele vejen op igennem. Men nu er det sendt et kraftigt signal om, at det er den vej, vi ønsker at gå i folkeskolen i Fredericia. Det kan også være, at det gør det nemmere at rekruttere medarbejdere fremadrettet, fordi at der er den tryghed i, at det er den politiske retning, vi går i. Vi fik truffet en beslutning om, at rengøring det bliver hver anden uge, og ikke hver tredje uge, som der var lagt op til i sparekataloget. Jeg synes, det er fuldstændig uacceptabelt, og det har jeg også været ude og sige tidligere, at vi skal snakke om, at de ældre de skal have rengøring hver tredje uge. I forvejen så er hver anden uge lidt. Og det er også noget af det, vi har kunne se, blandt andet i det her interview, der har været med Erna. Og det er i hvert fald noget, der også har gjort meget indtryk på mig. Og det er en fuldstændig uacceptabel retning at gå på et ældreområde. Det kunne vi slet ikke være med til. Og derfor så er vi jo rigtig glade for, at vi har været med til at kunne trække det i en retning, så vi nu er landet på, at det hedder rengøring hver anden uge fremover. Og i øvrigt også, at vi har fået tilbagerullet den del omkring tøjvask, som så også bliver hver anden uge. Så vi synes faktisk, vi har været med til at trække det her i en bedre retning, end der var lagt op til. Derudover så har der jo også været noget omkring rehabilitering, som jo er det helt store på ældreområdet. Og der har vi været med til også, synes jeg, at trække det i en god retning ved at reducere den besparelse på rehabilitering. Det er klart, at de ældre, som kan selv, de skal også selv. Men rehabilitering skal heller ikke blive en glidebane, forstået på den måde, at vi så ikke tilbyder hjælp til de ældre, som reelt har behov for det, sådan at det bliver en besparelsesøvelse i stedet for. Så derfor synes jeg faktisk, det er et rigtig vigtigt signal også at sende, at vi har reduceret besparelsen på rehabilitering. Der er ingen tvivl om, at Det Konservative Folkeparti er et grønt parti, og udover det, så sidder jeg med formandsposten i Klima, Energi og Miljø, og derfor er det vigtigt for os, at vi får afsat penge til netop det område. Og noget af det, der har været vigtigt for os, det er at få begyndt de projekter, vi har med klimasikring. Vi ved, at klimaet er igennem nogle radikale ændringer. Den her uge har der været specielt slemt, heldigvis uden for Fredericia, kan vi sige, for vores vedkommende, men så er det bare gået ud over nogle andre. Vi skal være forberedt på større vandmængder, større nedbørsmængder, og så skal vi have forberedt os på det, og vi skal have sørget for, at vi kan lede vandet væk, når det kommer, for det vil komme. Det tager vi hul på nu. Vi kunne godt bruge mange flere penge til området, men vi har afsat 10 millioner over de næste 4 år. Og så har vi også indført en passus om, at vi skal i tæt samarbejde med spildevand om det her, vi skal have tæt samarbejde med teknisk udvalg om det her, så vi kan få det mest muligt ud af pengene, når vi går i gang med at lave projekter. Fordi det bliver store projekter, det bliver dyre projekter. Det er rigtig meget
meter større kloakrør, der skal lægges i jorden, for at vi kan komme af med det her vand. Men det er tvingende nødvendigt, hvis vi skal undgå skader på vores ejendomme og veje i byerne. Så det betyder meget for os. Vi har fået afsat en pulje til grønne tiltag, så vi også kan gøre Fredericia grønnere, og det kan være alle mulige forskellige projekter, så der er muligheder for at komme med nogle rigtig gode projekter her. Og så har vi afsat penge til en grøn erhvervssatsning, hvor der bliver fokuseret meget på datacentre. Nu har vi haft en del med PTX, altså grønt brændstof. Vi har haft en del med brint og CO2, og det er der blevet snakket om i mange år. Vi har snakket meget logistik, når vi taler om det grønne område. Men vi har jo rent faktisk også nogle vigtige virksomheder inden for datacenterindustrien, som har etableret sig i Fredericia. Og det vil vi gerne understøtte. Det er en rigtig interessant erhvervssatsning, som rent faktisk på sigt kan tjene sig ind igen. Så de penge, vi stopper i det her nu, forventer vi faktisk kommer ind i flere nye medarbejdere og arbejdspladser i Fredericia fremadrettet. Så det er lidt win-win. Altså, der er ingen tvivl om, at det konservative Folkeparti, vi kunne simpelthen ikke være med til de besparelser, der var lagt op til på det sociale område. Vi snakker om nogle borgere, som er utrolig sårbare, og vi kan simpelthen ikke acceptere, at vi skærer mere på dem. Det er også noget af det, som er kernen af vores velfærd, og det er fuldstændig uacceptabelt for os, da vi sad med ved bordet, at vi skar på det. Det gælder også for eksempel gadesygeplejersken, som gør en utrolig vigtig indsats for nogle af de udsatte borgere i Fredericia. Så det har været rigtig vigtigt for os at friholde det, og derfor er vi selvfølgelig også glade for, at vi nu kan konkludere, at det er blevet friholdt. Både stoppestedet og proaktiv, og at gadesygeplejersken også fortsat kan gøre sit arbejde. Og så er økonomisk ansvarlighed jo en konservativ kerneværdi, og det synes jeg faktisk, vi lever op til med det her budget. Vi har om 4 år stadigvæk over 250 millioner kroner i kassen. Det er en god og sund polstring. Der har været ønske om, at vi skulle polstre kassen endnu mere. Der har været ønske om, at vi skulle polstre kassen til, at vi også kunne tabe en retssag mod Ørsted, som måske ligger over 10 år ude i fremtiden. Og vi har jo vundet første runde. Jeg synes, det er tidligt at begynde at lægge penge til side til den slags. Særligt, når vi har udsatte områder, der bliver ramt af besparelser hele tiden. Så derfor så er vi stolte over at være med i et budget, der tager ansvar, som polstrer kassen, det der er nødvendigt, men også dræner af kassen til det, der er brug for. Fordi vi har brug for at bruge penge på velfærd i Fredericia, og det har vi taget ansvar for. Vi har den helt generelle holdning, at pengene de skal ud og arbejde, eller så skal de blive i borgernes lomme. Vi tager ikke penge op af borgernes lomme for at lægge dem ned i kommunekassen i tilfælde af hvis og så videre. Det er borgernes penge, de skal være i borgernes lomme, eller så skal de ud og arbejde for Fredericia. Og det synes jeg, vi har sendt et tydeligt signal om med det her budget. Jeg synes, vi er dybt ansvarlige med det her budget, og det er vi stolte af at være en del af. Og så har vi bare et behov for at styrke sammenhængen i hele Fredericia. Og derfor så synes jeg jo, det er rigtig glædeligt, at vi kan beslutte, at der skal være gratis busser. Vi har busser, der kører rigtig meget rundt i Fredericia. Vi har busser, der kører fra Opland til Midtby. Men de er faktisk ikke så fyldt, som vi godt kunne ønske os. Og derfor synes jeg jo, det er rigtig dejligt, at vi nu med det her forlig kan sætte gang i det her forsøg med gratis busser. Og for det konservative Folkeparti handler det jo også rigtig meget om, at vi prøver at forbinde kommunen meget bedre, end vi gør i dag, og give flere folk både mulighed, men også lyst til at tage bussen rundt omkring i kommunen. Og så er det jo det ekstra plus ved fyldte grønne busser, at vi kører med elbusser i Fredericia. Det giver ikke mere CO2-udledning, at vi fylder busserne op. De kører alligevel, så det er win-win, både for økonomien, men også for det grønne område. Så det her, det er bare endnu mere grønne omstilling, så vi håber rigtig mange vil benytte sig af muligheden at bruge de grønne busser i Fredericia. Thank you.